Hej. Kunne du lige tænke dig 200.000 til at opgradere din tech-stack med ny, lækker teknologi, og så lige få 50.000 oveni til rådgivning? Det kan du faktisk få lige nu, fordi den 6. november, så åbner den her tilskudspulje, der hedder SMV Digital, og den åbner for ansøgninger, hvor man så kan ansøge om at få 200.000 i tilskud til teknologi og 50.000 til rådgivning. Det kunne for eksempel være, at du har haft et hjemmebygget CRM-system, hvor du bare har plugget din inbox sammen med et spreadsheet, og nu er du begyndt at få nogle sælgere, og det fungerer sgu ikke rigtigt. Og det er tid til at opgradere til noget andet, for eksempel HubSpot, og der kan du så søge den her pulje til rent faktisk at betale for software og rådgivning. Det er ret sweet. Jeg er godkendt SMV Digital Rådgiver, og vi som bureau er også HubSpot Solutions partner, så vi kan faktisk hjælpe dig igennem den her proces og sørge for, at du får valgt det rigtige setup, sørge for, at du får lagt en solid strategi og at få træning på plads med dine medarbejdere. Du er velkommen til at skrive en besked til mig her på LinkedIn, og også lige tjek linket, jeg smider ned i kommentarsporet, hvor du kan læse noget mere om den her pulje. Du er velkommen til at booke mig til et helt uforpligtende møde, så vi kan se, om der er noget af det her, der giver mening i forhold til din forretning. Men du skal virkelig ikke vente alt for længe, fordi sidste gang, der åbnede en pulje, så var der et slut for ansøgninger inden for 30 minutter. Det er 11 millioner, der er i puljen den her gang. Det er lidt ligesom lotto, så man skal altså spille med for at vinde, og så skal man også være ganske hurtig. Det kan vi hjælpe dig med, så sig til og smid mig en besked og tjek kommentarsporet. Vi ses. Hej.